Velkommen til Ældre TV. I dag er vi på besøg i Sydhavnen sammen med Erik Clausen. Og Erik, du har jo tilbragt en meget stor del af din barndom i Sydhavnen. Ja, i dag så bevæger vi os væk fra Vesterbro. Og det er jo en stor dag, for der skal meget til, at den dame, hun får, går uden for ghettoen, uden for reservatet på Vesterbro. Ja, det er det. Men det har vi kommet til at tale om. Fordi Sydhavnen hænger jo sammen på en eller anden måde med Vesterbro og historisk. Og det skyldes ganske enkelt, at der var i mange år siden nogle af de store saneringer på Vesterbro. Så rykkede folk herud. Blandt andet min familie kom ind fra Vesterbro og rykkede til Sydhavnen. Hvad var det egentlig, der var udslagsgivende for, at I flyttede herud? Det ved jeg ikke. Det følte jo, at det gik fremad, at du kom ud. Det var, vi kom jo ind fra Hedebygade fra en eller anden, efter hvad min mor fortalte, en baggårdslejlighed, hvor der lugtede af pis, og der var rotter nede på lokummerne, og som er beskrevet af Tove Ditlevsen. Ja. Og så rykker man herud til Sydhavn, og det var jo ligesom den nye tid. Der var nye boliger, der var mange andre muligheder, og man følte jo, at det gik fremad. Og det kan jeg da fortælle, selvom det snart er mange år siden, at når jeg tænker tilbage, så kan jeg da godt huske, at der i efterkrigstiden, altså vi kom op der i sidste 50'erne, at folk følte, det gik fremad. Ja, der var, og det klæder sgu folk. Nyt, der var bygget nyt længere ude. Ja. Det klæder folk, at det går fremad. Men nu er der sikkert nogen, der undrer dig, hvorfor vi står her mellem det rustne lort der. Det er en skulptur af Clausen. Og den lavede jeg, da der var kulturby for nogle år siden. Og hvis man sådan går på afstand og kører forbi, så kan man se, at det er ligesom en kæmpe jernmand, der kommer op af jorden. Den hedder Manden, der kommer op af jorden. Og den er lavet i tyk jern, den kan godt holde. Og så placerede jeg den her i det, jeg kalder, det er indgang til Sydhavnen. Og det er vel nok Storkøbenhavns grimmeste kryds. Ja, sådan siger du. Der er ikke en skid her, og det klæder det, fordi jeg ved, der er et eller andet ved Sydhavn, som jeg stadigvæk godt kan lide. Og det er, at den der overfølsomme, forkælede charme, som andre bydele har, specielt Frederiksberg og Østerbro og Gamle Strand og sådan noget heller, det er der sgu ikke herude i Sydhavn. Det er menneskeligt. Der er ingen fine fornemmelse. Nej, det er der ikke. Og det kryds, vi står i her, det er jo ikke så meget kendt og berømt, fordi Clausen har stillet en skulptur op. Det er jo berømt, fordi Anker Jørgensen har boet lige derovre i mange år. Og der er lige nogle glade dage, altså, det må man sige. Og der er kulturudvalget for nogle år siden, de skulle lave en skulptur, der hyldede Anker. Ja. Fordi det er jo en fantastisk præstation, han har lavet, der kan hedde fra Weissenhusbarn til statsminister. Ja. Og så blev han boende her i Sydhavn. Og mange udenlandske statsledere kom og måtte vade op til 5. sal. Og så kunne de synge den, jeg er født på 5. sal. Ja. Min far var tosset, min mor normal. Men så kulturudvalget, de valgte så at finde gammel antik anker og stille det over som en hyldest til anker. Det kan vi lige gå over og tage et billede af. Men hvis du kører forbi og tænker, hvad er det for en monstrum, der står her? Så er det en skulptur, jeg har lavet. Og den har jo været udsat, fordi som alle byer har graffiti. Ja, men de arbejder videre på den. Det er kreativt. Det er smukt, det der. Det har et sig. Ja, her er der jo sådan lidt fredeligt lige nu. I det her rum mellem husene. Har du en eller anden relation til lige den her plads? Eller den her gade? Ja, men inden jeg fortæller om det, så vil jeg lige... vi skal jo tale om Sydhavnen i dag, for det er jo meget skægt at tale om i de gode gamle dage, og da far var dreng og alt det der, ikke? Men Sydhavnen er stadigvæk en del af København, som jeg synes er meget menneskelig. Og jeg tror, at Sydhavnen bliver et indkvarter. Når den ældre generation uddør, så tror jeg, mange unge med børn vil rykke herud. Fordi faktisk udviklingen i Sydhavnen, og det er meget charmerende. Og der er grønne områder, der er tæt ved vandet, og du kan bo her, uden at du skal sidde og se livsstilprogrammer, hvordan de skal indrette din lejlighed, og hvad ved jeg. Og
så har vi jo Valbyparken også, ja, som er et fantastisk sted. Og, men når, vi, når jeg nu har valgt den her gade, mm, som jeg ved, den kan jo godt se lidt grå ud og så videre. Det er Peter Sabros gade. Ja. Så går jeg alligevel lidt tilbage til, ja, de gamle dage, fordi ja, Peter Sabro var det, ham, der hed børnenes ven. Og nu er vi tilbage til 1925-30. Ja. Der var mange børn, der var mange børn, der havde det af helvede til. Ja. De blev sendt ud af arbejde og boede på et pultekammer. Ja, Peter Sabro, han var journalist, ja, i Aarhus, han var socialdemokrat, og han gik ud og, som en anden aktivist og befriede de der børn og stuepiger, ja, og tog dem med hjem og forskellige andre ting. Så han bare mødte op og sagde... Han gjorde noget ved det, ja, og der var den ene retssag efter den anden, ja, og han var en stor taler. Der er en historie, hvor han i Folketinget fik besked på af sine socialdemokratiske kampfæller, at han skulle udsætte dagsordenen ved at bruge hele tiden til at tale halvanden time, og det gjorde han. Og, så, det havde du også kunne klare, tror jeg. Okay, ja, hvad fanden. Fidel Castro taler i 4 timer. Ja, det er det. Nej, Peter Sabro var en af min families helte, ja, sammen med Tove Ditlevsen og sådan noget, fordi han gav os jo en identitet. Og for min mormor, der boede lige her hen om hjørnet, ja, der var han sådan den store stjerne. Ja. Og jeg lavede en børnefilm for nogle år siden, der hed Tarzan, Mamma Mia. Og det synes man, så fik jeg en kulturpris, der hed Peter Sabro-prisen. Ja. Og det var min mormor så stolt af, ja, som var mere stolt, end hvis jeg havde fået en Oscar i Hollywood. Ja, ja. Hold da op, sagde hun. Peter Sabro, det er børnenes ven. Ja. Og det er jo så farfaren til forfatteren Sabro. Nå, Morten Sabro. Til, ja, Morten Sabro. Ja, okay. Og Morten, han har jo ikke rigtig tjekket på sine rødder. Han lavede interview med mig en dag, ja, til Politiken. Han er også journalist. Han kan ikke leve af de bøger, han skriver. Nej, nej. Så skal han jo til at være lidt mere underholdende. Men i hvert fald, så kørte vi herud, sagde, det er, der er sgu en gade, der er opkaldt efter din farfar. Så sagde han, hold kæft, det ligner jo Østtyskland, det her. Så han har ikke det så, samme nej, jeg synes godt, man kunne have givet, ja, Peter Sabro en større gade. Ja, det synes jeg også. Og det der med navnet er jo meget interessant, fordi det kan jo godt give anledning til debat. Ham fra Savage Rose, han fik jo opkaldt sin, en vej. Hvad? Koppel, ja. En vej, der ligger længere ud i Sydhavn, ude bag haverne. Ja. En sådan lidt jordagtig vej, der går ved siden af Lorteåen. Ja. Og man skulle have, at det var Koppel. Han har gjort Sydhavnen berømt, ja, sammen med Anisette, ja, og været med til at udvikle hele det der havekoloniområde, ja, til, at det blev et pragtfuldt sted at bo, ja, hvor det, da jeg var dreng, var det sådan lidt slum og, ja, papkasse og så videre. Altså, fandme nej, det er et skønt sted, ja, og meget af det ligger ud til vandet, ud til Valbyparken. Ja. Og så da man skulle opkalde det, så kom Dansk Folkeparti. Det synes de, han skulle fandme ikke, han var rød af helvede til. Han skulle ikke have en vej opkaldt efter sig. Så var der en stor debat. Så jeg synes, det er interessant det der med, hvad gaderne hedder. Og der kan jeg så fortælle en sjov historie om Sydhavn. Ja. Og jeg ved godt, jeg modsiger mig selv nogle gange og går tilbage til gamle dage. Ja. Men Sydhavn, den havde virkelig et dårligt image, da jeg var dreng. Det vidste jeg ikke. Jeg synes, det var dejligt at vokse op herude. Ja. Masser af unger. Dejlige venstreorienterede lærere. Folkeskole, store skoler, ikke noget, ja, med smålort, vel? Nej. Fritidshjem, sportsklubber, badeanstalt. Ja, det man ikke kunne præstere og, ind i de tættere bykvarterer. Kære seer, nu går der 2 meget smukke kvinder igennem billedet op i den anden ende, så jeg kan ikke koncentrere mig. jeg skulle have ringet hjem, ja. Nej, distraktionen hersker. Så for at komme tilbage til Sydhavnen. Så opdagede jeg jo, at det havde et dårligt image. Ja. En gang jeg søgte læreplads som maler, jeg var 14-15 år, og kom ud til et dejligt værksted ude på Østerbro. Og han sad og kiggede på mig, mesteren der, ja, og sagde, du kan ringe på fredag. Så ringede jeg på fredag. Goddag, jeg hedder Erik, jeg søgte læreplads som maler. Ja, det bliver ikke til noget med dig. Jeg vil ikke have en lærling, der er plysset, der er skilsmissebarn, og der er fra Sydhavn. Ja. Og der opdagede jeg, at Sydhavn faktisk havde et enormt dårligt rygte, fuldstændig ligesom Vollsmose har et, eller sådan nogle ting. Eller... Og det er jo skide uretfærdigt, ja, fordi vi havde da mange problemer, men det var også fordi,
at der var en vis vildskab blandt nogle af de unge. Der og sådan var også nogle plads ting. Til det. Og plads til det, ja. Og hvad ved jeg. Ja. Så, jamen, sådan har det altid været, altså. Men så længere ude i Sydhavnen, når jeg sagde det med navne, så har man jo kaldt det Mozarts Plads, og Mozartsvej, og Händelsvej, efter komponisterne. Det, ja. Og der bliver ikke spillet meget Mozart i Sydhavnen. Det skulle da John Mogensen og Kim Larsen og sådan nogle ting, der bliver spillet. Ikke? Men hvorfor tror du, man valgte? Og, det ved jeg ikke. Det var, tror jeg, for højne det lidt. Fordi de sad, nogle inde på rådhuset havde været skidesnoppe. Og min kære mor, når hun var så ude, så kunne hun jo ikke sige, så kunne hun ikke lige sige, jeg bor i Sydhavn, så hun sagde, jeg bor i Musikbyen. Nå, okay. Og der var også musik i Musikbyen. Ja. Men det var ikke den slags musik. Men det var musik. Ikke Mozart, nej, det var nej, det altså ikke. Det har jeg også så der var mange, de var glade for de der navne med, ja. Med den. Og vi boede selv på Rubensteinsvej. Ikke? Ja, det lød og, lidt fint. Det lød bedre, ja. Men min mor og min familie har aldrig hørt et nummer af Rubensteinsvej nogensinde. Og først da jeg blev voksen, fandt jeg ud af, at han var pianist og spillede glimrende. Ja. Så jeg synes godt, at vi kunne have fundet nogle andre navne fra vores folkehelte. Ja. Ligesom Peter Sabro her, ja. Og måske kunne man have brugt også nogle af de store frihedskæmpere fra krigen, og man kunne også have brugt nogle af de store sportsstjerner, og hvad ved jeg. Ja, og Bopa Plads ligger for eksempel på Østerbro. Hvad? Bopa Plads, det ligger på Østerbro. Gør det det? Ja, det selvom jeg. Det virkelig burde ligge sider af ja, det kunne man godt der var de opererede. Ja. Men sådan er der så meget. Og jeg kan fortælle en lille anekdote om Vesterbro. For nogle år siden var der en sociolog, der lavede en afhandling om kriminaliteten i tidens løb på Vesterbro. Ja. Og opdagede, at der næsten ikke var sket nogen forbrydelser i Yngslagsgade. Ja. Fordi det var der ikke i politireporterne. Men så var der en ældre politimand, der sagde, det er sgu fordi, vi ikke kan stave til Yngslagsgade. Så når vi anholdt en eller anden tumpe, så slev vi ham hen i Saxogade og skrev rapporten derhen. Det er meget nemmere, ja. Ja, det er nemmere. Jeg tror, det samme gør sig gældende med Reventlowsgade. Den kan også være lidt tricky. Ja. Hvor skal man placere enkelvide, og hvor skal man placere dobbeltvide? Men det var Peter Sabrosgade her. Her ser vi jo også netop kontrasten mellem det nye... Det lad os køre ned på Mozarts Plads. Lad os tage et billede ned på Mozarts Plads. Der kan vi også tage... der er sådan nogle perspektiver med Bobjavejer ned ad Mozarts Plads. Vi skal også ned i Skydehavn. Så står vi her på Mozarts Plads i den såkaldte musikby, og jeg har det svært med at få øje på, hvor Mozart er blevet af her, men du har jo en fortid her i bydelen. Du kan måske forklare, hvorfor det hedder Mozart. Mozarts Plads var ligesom hjertet i Sydhavnen, og det er det delvis stadigvæk. Da jeg var dreng, der kørte borgerne herud og slog en sløjfe rundt om her. Og det var stedet, man mødtes, og det var der stedet, at alting endte. Og så måtte vi gå videre ud i Sydhavnen og hjem. Så det var nu et knudepunkt, altså? Det var et knudepunkt, ja. Og nu er Mozarts Plads ligesom blevet, hvad skal man sige, man prøver at få lidt miljø ind. Ja. Og jeg har selv været med i en debat i forhold til kommunen, at jeg sagde, at den her grusbelægning, det kan I sgu ikke være bekendt. Nej, den er og efter lang tids debat, så i de der byudviklingspenge, der fik man bygget den pavillon, der er derovre, som så var meningen, det skulle være en café og så videre, men den er hele tiden lukket. Ja. Men det skider folk på, fordi de tager bordstolen og så henter bare selv deres bajer og sodavand og deres te og kaffe, eller hvad de nu drikker, ikke? Og der er jo mange, der er blevet, kan man sige, flyttet herud, da man ligesom i Vesterbro. Dem, der ligesom ikke rigtig var ønskede på Vesterbro mere, eller ikke havde råd til at fortsætte med at bo der efter bygningen. Der var rigtig mange, der røg ud. Ja, men der er i det hele taget et interessant kapitel, som ikke er nogen solstråle historie. Det synes jeg, den der etniske udrensning, som man har lavet inde på Vesterbro ved en administrativ knep og sætte lejren op. Ja. Og så røg folk ud til Sydhavn og til Ishøj og så videre. Selvom der står, ved du hvad, i selve byfornyelsen, står der, byfornyelsen sker på de eksisterende beboers præmisser. Ja, men... Men, står der så. Ja, ja. Der står også i Bibelen, man skal opføre sig ordentligt, ikke? Vi forventer en vis udskiftning af beboermassen. Ja, okay. Men altså, en by
i mine øjne, jeg har arbejdet som malersvend og kommet rundt i hele Storkøbenhavn og malet og sådan set byen indenfra og holder meget af det og går i jagttagen. Byen ændrer sig hele tiden. Ja. En by er en levende organisme, og selvom du planlægger, så sker der alligevel nogle ting. Ja. Og det, der sker med Sydhavnen, det er en positiv udvikling. Ja, både menneskeligt og socialt. Og på mange måder, der er kommet kulturhus. Vandet er rent. Du kan bade ude fra Valbyparken af. Ja. Valbyparken, som jo er lavet på losseplads, der var dreng, der var træerne sådan der. Det er store, smukke træer nu. Ja, det er dejligt. Ja, det er der altså. Så det er vi for nogle år siden. Og jeg vil, det kan, må du kunne ordne. Du kender kommunen. Ja. Jeg vil gerne lave et ordentligt springvand her. Ja, ja, det er lidt som pivsigt, passer det til Sydhavnen. Ja, ja. Det der, det ligner sådan noget hjemmesløjt. Jeg ved sgu ikke, nu har de lavet en badebro, om de har tænkt sig, at dagdriverne, der sidder og drikker over, de kan gå ind og tage et hovedspring. Nej, det er nok mere børnene, der kan soppe lidt rundt. Ja, der soppe lidt rundt. Ja. Det er fint nok. Men da vi for nogle år siden blev lagt sammen, Vesterbro og Sydhavn, med de der store bydelsammenlægninger, som jo bare var en spareforanstaltning, så tænkte jeg, at det er en stor fordel for Vesterbro, for der er masser af grønne områder, man kan komme ud til vandet og alting. Men jeg tænkte også nogle gange, men hvad fanden var fordelen for den i Sydhavn? Og de opfattede det lidt som et tvangsægtighed. Ja, Sydhavn ligger jo... Altså, jeg starter et andet sted på at svare dig på det der, fordi Sydhavn er jo ligesom ud fra Køgevej af hele parken, afskåren, og så kommer hele industrikvarteret fra Kronergade, hvor der ikke er så meget industri mere, og så kommer der hele jernbaneafdelingen og hele det der. Sydhavn er en by for sig, og sådan føler vi også herude, og har man altid gjort det. Så sammenlægningen med Vesterbro, det var helt unødvendigt. Ja. Jeg synes, Sydhavn ligesom er en by i byen, der har sit eget liv, og det er lidt stille. Det er lidt bagefter, og nogle gange så tænker man, jamen er vi i 1955 eller hvad? Ja, det er rigtig nok. Der er sådan lidt hengemt. Det er lidt hengemt, og det klæder det egentlig meget godt. Ja. Så lad os se, hvad der sker med vores kære Sydhavn. Ja, det tror, og det om ikke andet, så er der mange af os, der kan fortælle historier fra de gode gamle dage. Fra de gode gamle dage. Ja, om at vokse op i Sydhavn med masser af legekammerater og masser af klubber. Og jeg kan høre på den dialekt, folk, den der københavnske dialekt, nogen har, så siger jeg til nogle gange, er du fra Sydhavn? Den er lidt anderledes end Nørrebro og Vesterbro. Ja, ja. Det er den. Det kan du simpelthen høre. Ja. Det er ret imponerende. Det kan jeg ikke. Men det er jo også, fordi du har boet her som barn. Så det er det. Men det er en sjov blanding, ikke? Og netop den her plads, synes jeg, nu, viser noget af vi det. Jo, vi kunne så... Der er jo den der berømte havekoloni, der ligger lige herovre nede ved søen, så det ligner rent Sydfrankrig. Ja. Der er Valbyparken med den smukke Rosenhave og nogle andre ting. Men jeg kunne tænke mig, at vi lige kører ved Sjællandsbroen. Ja. Der er nogle af mit yndlingsudflugtssteder ude ved Slusen. Ja, og nogle af husbådene. Ja. Og der, de er sjove, når jeg står der, så tænker jeg, for fanden kunne vi ikke fylde havnen med det liv, og det kaos, og det legeplads, og det havekolonikultur, som de der repræsenterer. Og rent faktisk ville mange elske at bygge husbåde, og der kunne bo 10.000 vis af mennesker derude af. Lad os gå ud til en tur ud og runde af ud i Sydhavnen. Lad os gå en tur derude. Nu står vi jo midt i Slusehavnens lyksaligheder, kan man sige, ikke? Fordi du har det smukke gamle gule hus her, du har alt det nye herovre, Arla og hvad det hedder alt sammen, og så er der alt det nybyggeri, og så er der også lidt spændende derovre, men du må det ikke bruge til noget andet også. Kunne der ikke være lidt mere liv, ligesom herovre? Altså, nu ved vi, hvorfor det hedder Sydhavnen, fordi vi kan se, at vi er ude ved vandet. Ja. Og havnen i dag spiller en alt for lille rolle, efter min mening. Da jeg var dreng, nu er vi tilbage til de gode gamle dage, der lå handelsskibet og cementskibet og kulskibet til H.C. Ørstedsværket her. Og så har vi en lille oase, som vi faktisk står lige i nærheden i Sydhavnen. Mm-hmm. Det er fyldt med husbåde, ældrebåde, nye både, værktøjsskure og skure,
Og man kan jo godt forestille sig, at hvis du kommer ind for en lille toværelseslejlighed i Peter Sabroesgade, så vil det være en befrielse at komme herud og overnatte om sommeren i skuret, og så sejle sig en tur gennem havnen. Og det, som jeg vil foreslå, se, som jeg synes... Fri fantasi. Hvad var? Men der er jo brugt fri fantasi til at bygge derovre, ikke? Det er jo skønt. Ja, det, jeg synes, man skulle starte, det kunne du starte, Fanny, i Vesterbro, og blive ved med at køre på det. Ja. Det var, at vi fik udnyttet havnen og vandet på en bedre måde til boliger, til husbåde, om, til pramme, hvor der bliver bygget hus på. Der har været tilløb til det, men dem, der er besat af pænhed, hvis brorhed og kedsommelighed, de forbyder det, og de har magten, de er anonyme. Vi må have kommunen frem med hullerne, og så skal vi tage dem herud til Sydhavn. Jeg vil selv gerne være med. Prøv at gå over og se over ved slusen. De får lige lov at ligge i et stykke af havnen, man ikke bruger. Der får de lov, ligesom når ungerne bliver sendt ned i en baggård, når man ikke vil have noget med dem at gøre hen på legepladsen. Men den kreativitet, som mange mennesker har, bare gå på byggemarkedet en fredag og lørdag, så skal du se et leben, der er. Den kreativitet får du ikke brugt i et almindeligt moderne byggeri derovre. Nej. Det tager en halv time at gøre det rent. Hvad fanden skal du så lave resten af dagen? Og du kan ikke stille en høvlebænk op midt i den lejlighed, så klager naboerne. Nej, der kan du sidde dernede og læse din avis, og så kan du se på de kendte fra fjernsynet af. Det er, hvad du kan. Hvis du bor i en husbåd, der er hele tiden noget, der skal laves. Så jeg kunne forestille mig, at de kilometer af kajer, vi har, også nede langs de der store halvdøde administrationsbygninger ind mod Langebro. Ja. Hvis det blev omkranset af liv, af husbåde og skure, det ville give København noget rigtig, rigtig smukt. Altså man kunne starte med at lægge nogle store pontoner ud i vandet, sådan at der var noget at opholde sig på, så der ikke er 5 meter ned til vandet, men at du er lige over vandet. Det i sig selv ville give noget liv på Vesterbro siden, hvor der er meget dødt. Jeg kører nogle gange ud og går en tur herude og nyder den der kreativitet og det, som sådan virkelig alejer os. Men altså, vi behøver jo ikke engang gå så langt. Lige her udfolder den sig i bedste velgående. Prøv at se, hvad de går og bygger lige hernede. Det er sgu da, det ser sjovt ud i hvert fald i mine øjne. Og det er der nok ikke alle mulige arkitekttegninger, der ligger til grund for. Nej, men skide være med arkitekterne. Nej. De har jo ikke rigtig spillet nogen rolle ude i Sydhavnen, så lad os blive fri for det. De kan spille en rolle så mange andre steder. Ja, det er det. Så det er det. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde sådan noget, noget leje og sådan vis, at byen er præget lidt tilfældighed. Ja. Og det har Sydhavnen altid været repræsenteret ved, både ved kolonihaver og ved havnen og livet omkring havnen og Sydhavnen, hvor der altid har været nogen, der har boet på båden og boet i skuerne. Lad os gå en tur. Ja, lad os se det. Nu er vi på besøg nede i Sluseholmen, og her er der en rigtig hyggelig lille havn, hvor der både er smarte nye både og gamle både og beboere. Og en af dem har været så sød og vil snakke med os, Vinnie. Og Vinnie, du har jo kommet her en del år, ikke? Jo, det har jeg da. Og er det sådan, fordi du er en ivrig sejler, eller fordi der er et hyggeligt socialt liv her? Altså, har været ivrig sejler, men nu står den jo til reparation. Nå. Det skal jo også op på land og lave til bunden lidt. Så du har ikke været ude og pløje bølgen blå i år? Jo. Det har du været. Så har vi været ude med en anden båd. Nå, det er jo dejligt. Ja. Hvor mange mennesker har der sådan en faste kajplads her, tror du? Vi er 22 medlemmer. Ja. Og så kommer deres kone og kærester. Og, ja, så der er mange. Så I har sådan et godt socialt fællesskab? Ja. Nu skal vi jo til sommerfest og sådan noget, så sker der jo noget. Det er altid hyggeligt. Ja. Men er det også sådan, at man hjælper hinanden lidt, hvis der er problemer med båden? Eller ja, det gør man i hvert fald. Der er lige en, der skal ringe, så står den næste der, eller sejler ud til en. Ja, jo. Så der er flinke folk på kajen. Ja, det er der.
det handler om, ikke? Fordi når vi så kigger over på den anden side af vandet, det nye Sydhavnen, det repræsenterer jo noget helt andet. Især efter de nye bygninger er kommet, ikke? Det er noget helt andet, end da det lå derovre. Ja. Hvor der var mere hygge. Der var også en hyggelig havn derovre i gamle dage. Jo, det er så den, der rykkede derhen. Valby. Nå, det er sådan, det er. Ja, okay. Fordi der skulle ligge det der hus derovre. Ja, jeg kan nemlig huske, der lå husbåde i gamle dage. Ja, en stor rødning. Ja. Ja, det gør der ikke med. Men det gør der ikke med, nej. Det er altid sådan noget, der må vide. Ja, og alle tre. Fremskridtet, ja. Ja. Ja, det er jo lidt sørgeligt, fordi jeg så, hvordan man planlagde det der, der hedder Fisketorvet, ikke? Ja. Og så kan jeg huske de her planer, og så tænkte jeg, gud, hvor er det grønne blevet af? Og så spurgte jeg om den. Vi taler om den blå natur her. Det er vandet. Og der var jo intet grønt, og det er der heller ikke dernede. Nej, altså, det er der ikke. Det er vand og bruger. Ja. Og det synes jeg er noget af det, vi virkelig savner. I hvert fald inde på Vesterbro, hvor vi ikke har så meget af det forvejen. Det er jo igen brolæggende. Ja. Herude er I heldige og stille, ikke? Og har masser af grønne områder i forhold til. Ja, og man kan jo køre lige ned ad Lossepladsvej. Der ligger jo dejlige haveforeninger efterhånden. Ja, efterhånden ligger der. Det er jo skønt, at de kommer op og står alle sammen. Ja. Og så er der Tippen, som jo også er blevet dejligt natursted. Ja. Og Nokken lige hernede. Og Nokken selvfølgelig. Ja. Så der er mange flere muligheder ude i Sydhavn. Og jeg ved ikke, om du kan huske, for nogle år siden blev vi jo slået sammen, bydelsmæssigt. Det var sådan en administrativ ting. Nu skulle Vesterbro og Sydhavn være samme enhed. Og jeg synes jo, der var mange fordele for os inde på Vesterbro, fordi vi kunne komme ud og få noget natur. Det åbne. Jeg havde lidt svært ved at få øje på, hvilke fordele der var for jer i Sydhavn. Men der er Valbyparken, ikke? Ja, okay. Men den havde vi i forvejen, ikke? Jo. Altså, men hvad var fordelen med at kunne komme ind på Vesterbro og være en del af det? Ja, det kan jeg heller ikke rigtig se. Der var lige Skydebanegade. Ja, okay, det var et dejligt sted. Ja, jeg havde der familie derude engang. Ja. Men har du boet hele dit liv herude i Sydhavn, eller har du? Nej, jeg bor Østerbro. Når du bor på Østerbro? Ja. Nå, der er jo også havn på Østerbro. Ja, der har vi der Nordhavnen, og vi har der mange Svanemøllehavnen. Og der er lige lavet en lille strand på Østerbro. Ja, den er så besøgt, så det er helt forfærdeligt. Ja, den er jo meget, meget lille, har jeg hørt. Ja, men den er, det er fluepapir. Ja. Men vi har jo heldigvis også Amager Strand her i København, og det er en dejlig stor strand, hvor alle kan være der. Ja. Men herude har I så jeres eget lille paradis. Ja, det må jeg sige. Ja. Der er også mange, der er helt vilde for at komme herud, men der er jo lang ventetid. Ja, det kunne jeg godt forestille mig, der var. Ja. Og man kan vel kun søge ind, hvis man har en båd, ikke? Jo. Det er en forudsætning. Ja. Ja, ja. Men så det er ikke halvandet år til at skaffe en. Man har halvandet år, når man er skrevet op. Ja. Ja. Ellers så ryger man ud af ventelisten igen. Nej, nej. Altså for det øjeblik, du får at vide, der er plads, så har man halvandet. Okay. Det vil sige, at man kan gå og bygge lidt på eventuelt husmæssigt, og så kan man skaffe en båd inden Nej. For den periode. Huset, det er også noget, man må vente på. Nå, okay. Til der er nogen, der gider flytte. Der er hele vejen igennem. Ja, ja. Det er ventetid hele tiden. Ja, men sådan er det. Tålmodighed er en god ting. Ja, det lønner sig. Tak fordi du ville snakke med os. Velbekomme.